Hej med dig. I den her video vil jeg vise dig 6 forskellige rokkeøvelser, som kan være rigtig gode til at få styr på dit nervesystem og give dig ro. Den første øvelse, den har jeg mange gange lavet, når jeg kører i bil. Den får varmet psoasmusklen op, og psoasmusklen den har det med at trække sig sammen, når vi bliver stresset. Derfor er det godt at få den strukket ud for det første, men også bare at få den arbejdet igennem, til den bliver varm. Så vil man føle en afslapning i kroppen. Så man sidder, ligesom jeg gør her. Jeg plejer at holde ryggen lidt ret. Og så skubber jeg faktisk bare skiftevis det ene knæ frem, sådan at det vipper heroppe i bækkenet og i hoften. Og det kan man gøre med forskelligt tempo, men når man har gjort det her i et par minutter, så vil man mærke, at man begynder at blive varm og sådan lidt træt i musklen. Man kan også blive varm og træt i musklerne oppe i ryggen. Og det er alt sammen, som det skal være. Så det er første øvelse. Gør det i mindst et par minutter. Hold lidt pause og mærk, hvordan det så føles. Så kan du mærke, at den kan godt tage varmen lidt mere op og køre det lidt mere igennem. Så tager man en runde mere og fortsætter indtil man synes, at nu har man haft god effekt. Den næste øvelse, den foregår også siddende på en stol. Og den går egentlig bare ud på at rokke stille og roligt fra side til side. Det er vigtigt, at hovedet føles tungt, så det er hovedet, der trækker dig ud til siden. Og det kan man også bare fortsætte med i nogle minutter. Holde lidt pause. Man kan også rokke lidt hurtigere, hvis man synes, at det giver god effekt. Jeg kan bedst lide at lave den rigtig langsomt, så det trækker godt i siden. Den side, man vipper væk fra. Prøv det i et par minutter, og du vil mærke, at du falder sådan helt hen i sådan en øs. Den næste øvelse, den foregår stående. Og det handler egentlig bare om at stille sig. Stille og roligt med lidt bøjet knæ. Og så svinge armene fra side til side, så langt de kan nå omkring. Det, der er vigtigt, det er, at armene er som slaskedukker. Og at man giver efter i knæene og i hoften og i ryggraden, så man kommer så langt om, man kan. Man kan lave det med sådan lav kraft, som jeg gør her, men man kan selvfølgelig også give den lidt mere gas, så armen sådan for alvor kommer helt op og flyve og svinger fra side til side. Gør det, som jeg har sagt med de andre øvelser, et par minutter eller mere. Hold pause og gør det lidt igen, og du vil mærke, at du bliver afslappet. Held og lykke med det. Den næste øvelse, den foregår liggende på gulvet. Læg dig godt til rette med bøjet ben og hænderne ned langs siden. Øvelsen går i sin enkelhed ud på at skiftevis svare i ryggen så meget du kan, og presse lænden i gulvet så meget du kan. Den langsomme udgave, som er den første, jeg viser dig, der bruger jeg min vejrtrækning til at understøtte øvelsen. Først så trækker jeg vejret ind, og det gør jeg gennem næsen. Og så presser jeg lænden i gulvet, og så ånder jeg ud gennem munden. Så trækker jeg igen vejret ind gennem næsen. Og så svejer jeg og ånder ud. Så trækker jeg vejret ind gennem næsen. Presser lænden i gulvet. Og ånder ud gennem munden. Trækker vejret ind gennem næsen. Svejer og ånder ud gennem munden. Gør det her i et tempo, som passer dig, men husk at trække vejret ind gennem næsen og ånd ud gennem munden. Man kan også lave den i en hurtigere udgave, der bruger jeg ikke min vejrtrækning, men der vipper jeg bare hurtigt frem og tilbage. Man kan også bruge fødderne til at sætte af med, det behøver ikke altid at være maven og hoften, man ligesom bruger til at lave arbejdet. Der kan man også bare sætte fra med fødderne. Og igen, gør det i nogle minutter. Hold en lille pause, mærk hvordan din krop nu har det, og mærk om den vil have godt af, at du tager en runde eller nogle flere runder. Held og lykke med at få afslapning i din krop. Den sidste øvelse, jeg vil vise dig, den foregår også liggende, men denne gang skal du ligge på siden. Læg dig godt til rette med en pude under hovedet og bøj knæene op. Og så skal du
rocke med din hofte frem og tilbage i et tempo, der passer dig, og så du mærker, at din krop den slapper af. Hvis du kan få hovedet til ligesom også bare at rocke med, så er det rigtig godt. Også her vil du mærke, at musklerne bliver trætte på et tidspunkt, og de bliver varme, og det skal du tage som et godt tegn. Tag en pause indimellem og mærk, hvordan du nu har det, og giv det nogle runder mere. Den her øvelse, den kan man lave ret længe, og altså 5, 10 eller 15 minutter med små pauser. Og den er jo rigtig god at lave, når man alligevel ligger og skal falde i søvn. Når man er færdig, og man er blevet varm og afslappet, jamen, så er man jo klar til at sove. Held og lykke med de her forskellige sving- og rokkeøvelser. Jeg håber, de hjælper dig til at få ro på din krop og dit nervesystem.